Okay, Jonas. Så er det tid til en ny omgang Paradise. Har du allerede spottet nogle piger fra startcastet, som du ville have gået efter, hvis det nu var dig? Jeg har faktisk ikke set så mange af dem endnu, men jeg kan se, at der er nogle pæne piger rundt omkring. Men jeg har ikke fået tid til at stå og se deres vignette-videoer og sådan ting, jeg sagde endnu. Men jeg skal lige over kigge bagefter, ikke? Selvfølgelig. Hvordan er det for dig at stå her? Altså, får du alle minderne tilbage fra sidste år? Det er meget ambivalent, ikke? Altså, på en side så ved jeg bare, hvor fedt det bliver for dem, og jeg ønsker dem jo alt det bedste. Men på den anden side så er det også bare jo vores hotel, ikke? Så jeg er spændt på at skulle se, at de skal i gang derinde. Nu kom du jo rigtig langt, men endte jo desværre ikke med at tage trofæet med hjem. Eller den smadrede kugle, det gjorde Thijsur jo. Har du nogen sådan ting, du fortryder, at du gjorde derinde, eller sådan, hvordan du spillede, eller? Nej, jeg synes, jeg gjorde, hvad jeg kunne hele vejen igennem. Jeg holdt mig selv uden for fare og sørgede for, at jeg hele tiden var i den store gruppe. Og jeg kom hele vejen til finalen, og så til sidst, så er det jo bare, hvem folk mener vinder. Så i deres øjne kunne måske godt have gjort mig mere værdig ved at sætte mig selv i fare, men så er det heller ikke set, at jeg har stået i finalen. Og hvad er sådan dit bedste tip til nye deltagere? Vær social. Ja, det skal nok. Ej, det er at være social, sørge for at holde sig gode venner med alle. Man kommer langt med bekendtskaber derinde og venskaber. Det var også sådan, at det lykkedes mig, at sørge for at være venner med alle inde på hotellet hele vejen. Så. Nu er du jo også lidt kendt som the ladies man derinde. Det var i hvert fald ja. Ej, er du ikke stadig det? Ej, nogle gange måske lidt. Ej, det er ikke så slemt mere faktisk. Eller slemt, det er meget. Jeg ved det ikke. Hvad er det slemt? Ja, det er vel som man tager det. Er der nogen speciel i kikkerten for tiden? Nej, det er der faktisk ikke. Jeg er single i øjeblikket, og dater ikke nogen, og heller ikke sådan, jeg tænker, at hende der skal have scoret, så nej, det kan være, der kommer det i aften. Ja, så er det jo det rette sted. Ja, det er et godt sted i hvert fald. Der er mange søde piger. Tak for det. God aften. Endelig måde, tak.